Cue time på en time og 10 minutter. Let's go. Jeg tror, jeg kan komme ind nu. Håber vi på at starte her. At de simpelthen støtter Ukraine. Det synes jeg, det er fedt. Fra 20. marts til 3. april. Alt indtjener, eller hvad? Ja, alt deres profit, tror jeg, der må det være. Det går til Ukraine, eller hvad? Det er sådan, det fungerer. Nå. Men nu vil jeg ikke engang snakke om støtte ting. Altså selvfølgelig Ukraine skal man også støtte. Men I må også godt støtte mig ved at bruge min kode inde i iShopshoppen. Hashtag reklame. Og koden det er kønne... Med kun... Kønne. Ja, ikke kønne, men K-Y-N-D-E. Yes, let's go. Er jeg inde? Jeg er inde. Dan trailer. Nice. Okay. Hvad sker der? Der er en frø. Det er spændende. Det ryster. Det jo. Det var det så sidste sæson. Nå, det er fordi sådan nogle bills. Ved du hvad? Bad tanks. Okay. Nice. Ja. Det siger jeg. Det kan også virke voldsomt allerede, men... Altså, hvis det er sådan noget, som der ikke... Altså, den kan godt skade meget jo, men hvis de bare ikke er sådan pisse hurtige, så er det... Måske ikke så galt. Og de ikke er overalt. For det der var man for eksempel med mixen dengang, det var, at de kunne jo håndte en, fordi de var så pisse hurtige, når man kunne hoppe med dem. Gunner! Ja. Okay, det er nice, hvis man kan bruge sådan nogen. Hun er der helt... Jeg ved ikke hvorfor... Hvad, altså, hun er meget, meget vigtig. Hun er der hele tiden, hun er. Ja. De er meget glade for Marvel og... Ja, kollapsen generelt. Men altså, de tjener jo penge ved det, så jeg kan ikke blame dem. Ja, okay. Spændende. Så er der Battle Pass. Jeg magter ikke med anime, men okay. Doctor Strange, det er okay. Jeg kan stikke. Jeg har ikke set alle Marvel-film, men jeg har set... Ja. Doctor Strange herfra. Claim! Nå, det er fordi jeg er group, selvfølgelig. Ja, okay, så får jeg den gratis. Super. Okay, så det er det starter-skinnet. Ja. Tuki. Ja, okay. Og jeg håber, jeg skulle have equippet den. Hun vil se, det også kan være bruger bare noget andet. Fordi altså, så pænt er det jo heller ikke. Er det? Clear all. Super. Iron Shop. Jeg går ud fra, min kode er. Ja. Kode, kønne, hashtag, reklame. Let's go, hvis vi køber Battle Pass. Yay. Nice. Okay, lad os kigge på det. Så. Jeg savner stadig lidt den gamle version, men man kunne tage den sådan en gang, i stedet man sådan skal gå sådan her. Men det er rart, at jeg kan vælge selv, men... I don't know. Ja, okay. Så det er det level, det første, man får. Et backbling. Nogle V-box. En glider, I guess. Ja. Yeah. Og det må være en pickaxe. Kan man sådan se, hvordan den ser ud? Sådan... Nej, ikke rigtigt. Nå. Noget rap. Jeg kan se, den er stadigvæk. Kan man sådan på en reward cycle model, kan man se, den er stadigvæk. Okay, så de samme våben er der stadigvæk virkelig. Jeg er ikke regnet med, at de vil fjerne, men jeg håber måske lidt, at de vil tilføje noget nyt. Det kan også være, der er der. Jeg kan ikke lige se det der. Så er der en emote, som sikkert virker sammen med den der pickaxe, I guess. Og så har vi Gunner. Som kan vi så få som skin nu. Ikke at det er noget, jeg sådan er gået og manglet lige ham, må jeg indrømme. Men altså, jo, fair nok, hvis man er til store fyre, så. Okay. Fair nok. Det var sådan en sjov pickaxe, den der. Også, jeg kommer ikke til at bruge den jo, men altså, den er nice nok, I guess. Sådan en kran-ting, man kan hive ind med. Ja. Chain surfer. Jeg går for, at man står ovenpå den her. Ja. Får du en... jeg skal købe noget. Får du en style til hende her? Jeg håber lidt, at man på et eller andet tidspunkt kan tage de der af. Det er stadig ikke en pæn skin, men altså, det kunne hjælpe lidt på det. Også en emote. Okay. Og noget musik, og en style til Gunner, og en anden style til Gunner, hvor man får en guldhjelm på. Ja, så er det The Imagined, som vist også er en af de der. The Seven, så tror jeg. Flere vinger. Lidt svær. Med en pimpet Gunner. Så har vi Kiara K.O. Ja. Segway-tur.
Okay, ja. Og en pickaxe. De er glade for de her svære slash kølle pickaxe. Den er ikke sådan helt stor fan af, men altså... Ja. En kat. Altså, nu vil jeg godt, at vi kun på sted... Altså... Okay. Her kommer noget, hvor man kan tage den der af. Okay. Men stadig... The Imagine... Nå, det er hende der. Okay, ja, så hun er en del af det, så det kan man se på stilen der. Ja, så får man også nogle andre versioner til de der. Altså... Det virker ikke... Yes. Okay, super. Som verdens fedeste battlepass. Til videre i hvert fald, vil jeg sige. Origin. Man kan sætte to af de her The Seven ting i battlepass, eller hvad? Nu kommer jeg til at gøre det igen. Så er der anime cat. Altså, det er sikkert nogen, der synes, det er mega fedt. Ja, personligt synes jeg ikke så meget. Den glider. Okay. Spændende, I guess. Ja, det kan jeg ikke. Et hjerteting og rap, som også er den der. Og så en anden style til The Origin. Ja. Og så kan man få Origin til at ligne alle de andre af The Seven, hvis man har lyst til det. Super. Altså... Det... Altså, Dr. Strange er nok det fedeste i battlepasset, men selv ham, han har en kæmpe kappe, som er sådan lidt... Er det en glider, man kan stå på, I guess? Og så får han sådan... Ah, okay, det er så nice nok. Får han... Nå, den er PX. Ah, okay, den er faktisk nice nok. Også selvom det er igen sådan en single hand ting. Men... Prowler coming soon. Så det her, det er Secret Skin, eller... Som også er en eller anden Marvel ting, som jeg aldrig har hørt om. Med en kæmpe kappe, som man heller ikke kan sige. Okay, jeg vil sige så meget... Wait, hvad er det her? Og så kan man få ting i chest, ligesom sidst, og så kan man ændre på et pickaxe, I guess. Eller hvad? Ah! Hvad er det her? Nå, det er sounds. Nå, okay. Okay, sjovt. Det er så sjovt nok i det der. Det kan jeg godt lide. Men... Hvad er det her? Åh, det er bare sådan... Spændende farve. Når man har noget gradient i. Ja, okay. Super. Bonus rewards kan vi også lige kigge på. Altså, I kan godt høre på mig, jeg er ikke besynderlig hyped, vil jeg sige. Og altså... Jeg håber, at sæsonen er bedre end Battle Passet, fordi... Jeg caller muligvis allerede nu at sige, at det er nok det dårligste battle pass, jeg nogensinde har set. Hvad er det? Og så kommer du... Ja. Okay. Ja. Og det er min mening so far. Nu er jeg ikke ind og spille, så jeg kan ikke sige noget omkring det. Men battle passet... Holy shit, det er skuffende. Altså... Ja. Der er ikke noget skin, jeg synes, det er fedt. Det plejer altid at være mindst et. Jeg synes ikke, der er noget. Ja, det vil jeg sige, det er nok... Er det dårligste ballpass, som hun har været? Muligvis. Men ja, vi skal lige have spillet, tænker jeg, og så håber vi, at det er noget bedre. Så ja, jeg får det redigeret til en lille video, og så sætter jeg mig til at spille, og så kommer nok en video i morgen, I guess. Ja. Yeah. Så tak fordi I så med på den video. Hvis I kunne lide den, må jeg gerne smide en like, det kan man så pris på. Og så må jeg også lige skrive ned i kommentarerne, hvad I synes om ballpasset. Ja, jeg er sgu ikke sådan helt begejstret for det, må jeg sige. Men ja, det kan være, at nogle af jer synes, at de der anime skins, er det, jeg vil prøve at sige, er meget fede. Eller de der, som man har så mange efterhånden med de der Seven, hvor de ligner hinanden alle sammen. Så det er sådan, I don't know. No. Ja, men som sagt, du kan lide den. Ja, så må du gerne like osv. Og så vil jeg have en god dag. Ja, og en god ny sæson også. Yes. Bye bye.